Godmorgen og velkommen til den her vlog. I dag, der får jeg sommerferie. Den er sådan set ikke meget længere end det. Dagen i dag, den kommer til at fungere sådan, at jeg skal ind til eksamen i Herning. Og så efter det, så er jeg sommerferie. Så min plan bare lige, at jeg skal nå at træne. Og så skal jeg ned og se musical ned på Rødhøj. Det er det, vloggen kommer til at bestå af i dag. Håber, I gider se med. Ja. Skal ikke gå derude. Jeg er lige der puha. What? Nu skal jeg sådan set bare afsted mod Herning og ind og ned ad noget tog, og så skal jeg bare ind til eksamen. Så er jeg simpelthen done for i år. Jeg håber ikke, det blæser for meget. Der er lidt vind herude. Men det er sidste gang, jeg ser den her skole for i år. Eller det er skole i hvert fald. Jeg skal først se efter sommerferien igen. Og så er jeg sommerferie nu. Det er mega luksus. Planen er nu, at jeg skal til IKAST. Så skal jeg lige træne hurtigt. Og så skal jeg sådan set bare hjem igen. Lige hurtigt have et bad. Og så skal jeg afsted igen. Så træning nu. Let's go. Okay, så jeg havde lige nogle forkerte beregninger. Jeg troede, jeg havde lidt længere tid til at træne, men det havde jeg ikke. Også fordi jeg lige skulle ned med et computersleeve og sådan noget til hårløs, men jeg lige havde glemt at aflevere sig. Men jeg har ret travlt nu. Jeg skal have et hurtigt bad, og skal lige skifte tøj. Så skal jeg lige ud af døren igen, basically. Og så er det bare stedet mod Rødder. Jeg har alt, hvad jeg skal bruge her. Jeg har tøj, jeg har taske, jeg har telefon, og det her. Let's take a bath. Så skal jeg bare lige barberes. Jeg har stadig lidt småtravlt med at komme ud af døren, så jeg er faktisk ikke særlig travlt. Jeg skal nå en bus kl. 13.06, det er her om en halv time. Men ja, vi cykler lidt op, så jeg har lidt tid nu. Let's go. Skal vi røre ved hinandens? Nej. Uds. Nej. Au! Au, den var helt varm! Okay. Okay, ny aftale. Du får den på film. Ja. Okay. Dude. Det er nok jeg, der har det største problem med det, man kan. Nå, hej, er du også her? Nå. Nå. Du optager ligesom. Jeg optager ligesom. Stop. Så vi sidder inde i inde i hallen nu, og lige om lidt, så er der musical, så det skal nok blive godt. Det var en lang tur, men worth it. Så det er meget fed. Første forestilling er slut, og anden forestilling skal til at begynde nu. Og jeg sidder her stadig, og der er masser af mennesker, og det er befyldt. Det er mega hyggeligt, og det er bare et kæmpe vibe at være tilbage på Rødhøj. Sygt mange kendte ansigter, som man ikke har set i lang tid også. Jens, har du nogle kommentarer til vloggen? Det er fucking sygt, mand. Er vi enige? Jeg er i IKAST nu, og jeg fik lidt lift af Jonas' storebror Benjamin og hans kone Rebecca. Så det var mega nice, og nu er jeg i IKAST, jeg skal ind bare hjem. Det var en mega vildt dag. Ja, det har været mega fedt, og nu har jeg sommerferie, og det er... Ej, det er rart. Det er så set fedt nok. I hvert fald så vil jeg bare gerne sige tusind tak, fordi I så med på den her video. Og hvis jeg bliver forlidt, må jeg meget gerne gå ned og trykke like, så jeg bliver rigtig glad. Jeg må rigtig gerne trykke subscribe også, så I kan se mere content fra mig. Og... Det var en rigtig god dag. Se for igen en gang. Bye bye.